Den 11. juli. Den 11. juli klokken 35. 40. Ja. 35, det kan sgu da ikke være, man. 35, hvad snakker du om, at den er 01:45? 01:03 Klokken 01:45. til 01:45. 01:35. Den er fundet. Okay, hvad du siger? Bo, Ja. hvad har du at sige til dit forsvar? Det ved jeg ikke, må jeg ikke låne dit pandebånd? Nej. Tak. Det har jeg at sige til mit forsvar. Man griner af mig, det må du ikke. Det er ikke sjovt. Bo, prøv lige at sige noget sjovt. Jeg skal lige lave panderen. Jeg har ikke set dig. Hvor er du henne? Hvor er lyset der? Laver du med det lys der? Kan du ikke være det der? Hallo, stop, Bo, stop. Tinko, hvad har du sige til forsvar? Hvad har du sige til forsvar? Hallo, stop det der. Wallah, man. Stop det der. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Men mand, du filmer din kokke, mand. Selvfølgelig filmer jeg det. Det er dig, der filmer. Hvad tænker du at gøre ved det? Prøv at høre. Jeg skal have pandebånd. Jo, Bo, seriøst. Jeg føler mig jo ikke tryg uden den. Man kan stadig godt se dig. For man, jeg ligner ikke lidt mongolsk. Hvor kan man? Men, så er det. Hey! Jeg filmer dig stadig. Ja, nu skal jeg lige fortælle dig noget, ikke? Der der ser den video her. Ja. Det er ikke dig, der ser den, du filmer jo. Nu skal jeg fortælle jer nu. Jo. Den her flaske her, den indeholder 5,4%. Og hvis du har en lille en, og drikker den, så indeholder den også 5,4%. Og så, hvis du nu siger, at du drikker den her, så har du fået 5,4% i kroppen, ikke? Og så, og så hvis du nu er, at du ikke har drukket den her alligevel, altså hvis du siger, at den er ude af kroppen, og så du tager en liquid-shaker og drikker den, så er der også 5,4% i. Og så drikker du Mokai, som er 4,5, ikke Bo? Ja. Så har du fået 11% i dig, i stedet for at drikke sådan en, fordi 4,5 plus 5,4, det er sådan cirka det 11. Så det vil sige 11. Ja, hej Bo. Jeg overhovedet ikke det her. De 11 er mere end den her, og så jeg har ret. Det kan godt være, at der står ALC, hvad står det for, Bo? Accelerator. Accelerator 5,4 volt. 70. Ja, volt, det står for volumen i alkoholmængde. Det betyder, at der er 4,5 i den alkoholmængde, der er i. Nu læser jeg det, som det står her. Alt 5,4 volt. 70 syd. Nej, cool shaker. Der står her. Shaker nydes iskold. Koffeinstærk cider. Må ikke nydes af misbrug. Må ikke nydes af mindreårige, for jeg ikke læse, mand. Ingredienser: vand, sukker, mælk. Står der? Ugæret. Ugeret. Hvad står der? Gæret, et eller andet. Ugæret. Og græsk æblemost. Jeg fatter overhovedet ikke noget, når jeg lukker øjnene, mand. Klorexitin synes. Klorexitin syre. Hvad står der? Jeg har ingen Citronsyre. Garona. Eramtus. Aroma. Kan indeholde spor af hvad står der? Ro. Og hvede. Parentes. Farve. Karamel. Hvad står der? Der står kernerugbrød. Kernerugbrød. Nå, men det er i hvert fald rigtigt, hvad jeg siger.
Kom ind. Bo. Ja. Jeg kan se dit hår. Du presser den lige i en patter. Yippee-ki-yay. Yippee-ki-yay, motherfucker. Må jeg filme dine patter? Du må filme mine patter. Du har også filmet mine, nu vil jeg filme dine. Jeg skulle ikke filme dine patter. Du har sgu da filmet mine patter lige. Jeg skulle ikke filme dine patter. Hey, mine bryster. Har du egentlig en piercing? Jo. Jeg har lige set den. Det er den bedste ven. Jeg har jo kun holdt nu, for jeg tager den ud, fordi der er gået betændelse i. Fordi jeg lavede den selv jo. Kan du se min kan lære gang? Og jeg vil se dine frække bryster. Nu kommer der en bus.